Peter havde endelig fundet en leg, hunsen ville lege med ham. Nå, hunsen, det er rart at se, at du morer dig sammen med din ven Peter. Der var bare lige det, at hunsen ikke legede. Han prøvede bare at holde den fjollede bold væk fra sin dør. Det gjorde ikke hans job nemmere, at loppesæsonen lige var begyndt. Åh, sæsonens første loppe, var? Jeg køber noget loppesæbe med det samme. Så holder du øje med døren imens, hunsen. Hej, Peter. Farvel, hunden. Nu kunne hunden endelig nå det sted, der kløede, og det var dejligt. Indtil han så, at han havde mistet sin uniform. Det var virkelig for pinligt. Han måtte hellere finde sit halsbånd. Sig mig, har du tænkt dig at drikke det beskidte vand? Åh, det er virkelig synd. Nå, så vi har ikke noget halsbånd, så du er herreløs. Men nu kan du tage det roligt. Jeg skal nok skaffe dig rent vand og et kærligt hjem. Der var ikke nogen hunsen. Han havde aldrig forladt sin post før. Hvem var den dame, og hvor bar hun hunsen hen? Sisley, jeg har lige fundet en ny vildfarende stakkel, som vi kan hjælpe. Hunsen kunne ikke forstå, hvorfor den rare dame slæbte ham ind på så rædselsfuldt et sted. Åh, hvor er du dog en flot fyr. Og så fornem du ser ud. Nå, måske var det hele ikke så tosset, trods alt. Denne dame havde en fremragende smag. Jamen, tag det dog roligt. Vi skal nok finde et hjem til dig. Lige det, du altid har ønsket dig. Men det, hunsen virkelig ønskede sig, var at komme ud derfra og hjem til sin forhal. Hunsen havde aldrig været så glad for at se Peter. Det var ret tydeligt, at han gerne ville hjem. Gravhund fundet inde i byen. Sisley, hvor længe har vi haft en abe? Den var for noget? Der er da ikke nogen abe her.